Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du kiggede ind på min kanal. Tusind tak, fordi du er her til at støtte mig. Tusind tak, fordi du gider se mine videoer. Tusind tak til dig, som skriver i kommentarfeltet. Tusind tak til dig, som også følger med på mine streams, når det er, at de er der. Tusind tak til dig, som også giver likes og smider kærlighed og opfører sig ordentligt og bare et godt menneske. Tusind tak til dig også. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det er mandag morgen for mig. Godmorgen. Og jeg har set en film her i weekenden med en eller anden, der hedder Koster Valdau, eller sådan et eller andet. Det er en dansk skuespiller. Jeg synes faktisk, den var skidegod, for at sige det, som det er. Han har hovedrollen i den film, og den er amerikansk, og jeg synes fandme, han spiller den godt. Og den er faktisk rigtig fed. Den er faktisk rigtig, rigtig fed, synes jeg. Så det, jeg bare vil sige, det var, at den er inde på DR-appen, hvis du skulle have lyst til at se den. Den hedder Shot Caller. Altså bestemmelses... Mand, der bestemmer-agtig, ikke? Den er eddermame. Og den har nogle twist, der kommer bag på mig. Jeg synes faktisk, det var rigtig, rigtig spændende, og en god måde... Det var en god film, og det var en god måde at se den på, og... Eller ikke god måde at se den på, men det var godt lavet, godt optaget, godt spillet, godt skuespil, faktisk skide godt skuespil. Og det er en dansker, som man kan høre, at den snakker engelsk, når den snakker engelsk. Hvilket jeg synes, vi mangler rigtig meget ved for eksempel ham der, den store dansker, der har været med i snart lidt af hvert efterhånden. Hvad han hedder? Mikkel. Er det ikke Mikkel, han her? Eller sådan eller andet? Det tror jeg, det er. Han har både været med i 007, og han har været med i Lytis i Ringenes Herre, men der har han dog ikke været med i. Han er ham den onde troldmand i Marvel-film, der han også været med i. Og han har været med i Harry Potter. Ja, lige præcis. Ja, og så kan jeg ikke lige komme i tanke om flere, men der er sikkert flere. Han har lavet en del gode film, og en del store film. Men når han snakker, så synes jeg satan nede med, han mumler helt vildt, og det er ikke til at forstå, hvad manden han siger. Jeg bliver så frustreret, når jeg sidder der og forsøger at få noget ud af den her film her, som jeg har sat mig ned for at se, for at finde ud af, at manden han mumler helt vildt, mand. Men derimod, Valdau-salaten der, han snakker det helt nemt, som man kan forstå og høre og tyde ham, og ingen mumling. Det kan jeg altså godt lide. Nå, jeg er på vej over for at hente min første skoledreng. Vi har fået en ekstra skoledreng med på turen i dag. Og det vil så sige, at det er herfra og så fremadrettet. Så jeg vil lige koncentrere mig om at køre. Jeg skulle være over og hente ham her 58. De er åbenbart skubbet med tiden, men børnene ved det som regel ikke, før jeg fortæller dem, at jeg kommer og henter dig lidt tidligere fremover. Gør du det? Hvorfor gør du det? Hvorfor gør du det? Hvorfor kommer du og henter mig tidligere? Det kunne jeg... Lige så vel som de kunne tænke sig at vide det, kunne jeg godt tænke mig at vide, hvorfor det er, at de bare laver om på ting. Jeg synes ikke, det er fair. Jeg ved det godt, men det er ikke fair nu. Nå, vi ses senere. Jeg er færdig med min skolebørn. Den der ekstra barn, der vi skulle have med, den skulle vi så åbenbart ikke have med. Så jeg kørte ud et sted for at få at vide, at den skal ikke med. Det er så åbenbart, fordi den er blevet forsøgt at melde af, og det er så ikke kommet videre ud i systemet. Der kan man bare se. Den skal så have speciel kørsel kl. 12 i stedet for, og det ved man så ikke, om det kan blive mig eller ikke blive mig. Det er også fuldstændig ligeglad med. Pointen er bare, at jeg skulle ikke have den med. Så det var jeg lidt træt af. Fordi så har jeg kørt derud. Men igen, altså det er jo sådan, det er. Det ved jeg godt. Men alligevel, man bliver lidt irriteret, fordi så har jeg brugt 8 minutter på at køre derud. Det vil sige, så afvige fra den rute, jeg er vant til, og de børn, som jeg er vant til at hente, får jo så den her forsinkede oplevelse også. Inklusiv, jeg så ikke lige husket, at en af mine børn åbenbart var taget ud til sin far i Aalborg. Yes, så det har jeg glædeligt glemt. Så jeg holder ned på hans matrikel og venter et par minutter også, og tænker, det var mystisk, hvor delen bliver knejet den af, dytter et par gange, og nå, så tænker jeg, det er da ikke noget ved, nu jeg kørt. Han plejer altså at sidde der i døråbningen. Så ligesom jeg forlader hans matrikel, så kommer jeg i tanke om, gud, jeg knejer den, han er jo... Sådan noget, det er frustrerende. At man ikke kan huske hen over en weekend. Altså for 11, jeg ved at være gammel, mand. Det står ikke særlig godt til med brændstof i dag. Den hedder 10,2, fordi at jeg har kørt, som jeg har kørt, fordi jeg skulle indhente noget. Så den har fået mere saft, og den hedder så stadigvæk 45 km. Det forstår jeg så ikke. Gennemsnitshastigheden hedder stadigvæk 45. But how? How is that pussybyl? Jeg forstår det ikke. Så skal vi lige huske at resette, når vi kommer over på tankstationen. Jeg mener, det var der, vi blev enige om, vi skulle gøre det over. Og ellers så glemte jeg at resette den i fredags. Men lige pt, så hedder den 1100 km. 22 timer og 46 minutter. Og vi har en brændstofforbrug, der hedder 9,0. Og 48 er gennemsnitshastigheden. Nå, ja, det kan man bare se.
Jeg kører bag sådan en bil, der stinker helt vildt. Den der. En Toyota Land Cruiser eller Toyota Patrol. De har det simpelthen med at stinke helt forfærdeligt, den type køretøjer. Det kom nu for satana. De er bogstak. Vi skal jo via livet alle sammen andre, ikke også? Det er ikke kun dig, din bums, man. Satana, kraftig helvede, fuck. Men jeg er på vej over for at tanke. Jeg synes, det var en god film. Jeg synes virkelig, det var en god film med Kaster Valdau, eller... Jeg kan ikke huske hans navn, men jeg er sikker på, at der er nogen af jer, der sidder og tænker, der er et eller andet der ringer klokker med et eller andet Valdau. Og så tænker jeg, ja, det er Nikolaj Valdau, Lise Kås, det ved jeg ikke, om det er ham. Jeg er fuldstændig ligeglad. Men jeg ved, han er ret skinny i ansigtet. Og så har han en sjov næse. Han har sådan en næse, der måske ligesom min. Ej, min er bare fed, ikke? Jo, min er bare fed. Altså, han har sådan ligesom hen over næseryggen her, som er meget tynd. Så har han lige sådan en knogle, der går ud og danner sådan en lille form for trekant på hver sin side af hans næseryg. Altså, jeg synes, han er mega nydelig fyr, det er slet ikke det. Og det skæg, han har i filmen, det passer ham utrolig godt, og det hår, han har, det er for sejt. Det her er helt sikkert en film, jeg vil stærkt varmt anbefale. Jeg gik så i gang med, der er også en, der hedder Green Book. Jeg har set den én gang, og jeg vil meget gerne se den igen. Den tror jeg altså også er en rigtig fed film. Jeg mindes, at det er en rigtig fed film, som jeg gerne vil se igen. Det er helt sikkert nogle film, der står på ventelisten inde hos DR1-app. Jamen, jeg ved godt, jeg snakker meget om den DR1-app, men det er jo klart, filmene og skidtet er gratis, og de er tilgængelige. Så kan jeg ikke se, hvorfor jeg ikke skal sidde og se dem. Der kommer faktisk okay gode film så over. Det gør der. Ja, og det er ikke tegnefilm, nej. Det er fordi, jeg er voksen. Okay, jeg kan godt lide tegnefilm. Men jeg kan ikke lide alt muligt tegnefilm. Det skal være Pixar eller DreamWorks, Disney's. Der skal være jokes til de voksne. Det skal der være. Ligesom den der Big Hero 6. Jeg synes, den er så fed, fordi den der robot der, den lå tør for batteri. Og det er faktisk lidt som at se nogle af sine kammerater og venner, når de er beruset og fulde. Jeg synes, den er så fed, den der. Healthcare, eller hvad den hedder. Nå, det var lige meget. Pointen er bare, den er fæn. Jeg kan jeg godt lide. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle have sagt det på streamen i går, men det gjorde jeg ikke. Så jeg overvejede også lidt, om jeg skulle, sige det i dag. Jeg lå i en anden by, uden mit kamera, uden mit stativ, og kiggede på lyn og torden og tænkte, nej, hvor var der bare mange chancer for at få nogle sindssygt fede billeder lige her. Det var helt vildt, mand. Alle de lyn og brag, der kom, det var helt åndssvagt, mand. Det var sådan helt... Jeg var så sur og tvær og alt muligt træls at være sammen med, fordi jeg havde glemt mit kamera derhjemme. Jeg har aldrig nogensinde mit kamera med i bilen. Jeg kan ikke komme og sige, at jeg glemte det. Jeg vidste ikke, at det ville ske. Jeg vidste ikke, at det ville være en ting, at der ville komme lyn og torden, som bare ville fylde hele nattehimlen. Og bare var i, var det en time, var det mere, jeg ved det ikke. Jeg lå bare og kiggede op og tænkte, nej, der kunne have været et billede der, og der kunne være et billede der, der kunne have været et billede der. Det lå jeg bare konstant og tænkte, man. Og kiggede jeg ud af vinduet, er det også sindssygt, det var flot. Jeg kunne se lynene, men jeg kunne ikke høre alle de der nedslag. Ikke alle nedslagene. Og jeg kunne se lynene. Lynene var lige bang der, ikke? Og så lyste de bare himlen op som en åndssvag, mand. Er dog sindssyg. Skal det regne næste weekend, så må det gerne være om natten. Skal det lyne os, så må det meget gerne være om natten. Jeg vil meget gerne ud og tage nogle flere fotos. Jeg har ventet på, at det skulle regne og lyne. Fordi at jeg har taget natlynfotos før. Men jeg kan også gøre det om dagen, hvis jeg har et fast ND-filter. Men spørgsmålet er, hvad for et jeg skal bruge, det ved jeg ikke. Og så skal man have købt 1, 2 eller 3. Og det er sådan forskellige niveauer eller nuancer. Så det har sådan, det gider jeg sgu ikke rigtigt egentlig. Og så vil jeg bare hellere sige, så satser jeg på natten. Det er fordi, så kan jeg nemlig have langtidseksponering på, uden at det bliver sådan, hold op, der går nok meget lys på det billede. Og så er det sådan helt gnidret ud, og så kan man slet ikke se lynen, fordi lynen er jo også lys. Det var bare lige det, jeg vil sige. Nu kører jeg over tanker, og så ses vi senere. Okay, godt. Hej hej! Hej. Mega tordenvejr. Mega ærgert. 38, 63, 69. Ja.
62,45. Er der plads til i tanken? Nej. Hvad er vi så oppe på? Så er vi oppe på... Har der så været 8 liter tilbage i tanken, tror du? Jeg ved det sgu ikke. Jeg ved det sgu ikke. Nå, jeg fik en idé. Det vil jeg lige prøve af. Det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. For det ved jeg fandme godt, må det ikke der. Godt, velkommen til bussen. Vi skal nu ud på en tur, hvor vi prøver at spare, hvis vi ikke bliver forstyrret i det. Lige nu, der står den på 9,8, og jeg kører hjem herfra. Og hvordan kan man så spare på det stykke? Det er det, jeg gerne vil vise jer. Fordi der er altid noget at spare. Så nu giver vi det et skud. Jeg lader maskinen tage over her, indtil jeg synes, nu begynder den at gå for hårdt til den ved at gå for højt op i omdrejninger. Jeg kan ikke få et kameravinkel over på det her, hvilket jeg også gerne vil, men nu tager vi lige og prøver at teste det her af, og se om det fungerer. Fordi jeg tror også, jeg skal have noget lys til det her nede, for det er sikkert også mega mørkt. Men jeg lader den rulle herfra, og jeg burde have ladet den rulle noget før. Jeg skifter gear ned til fjerde gear og træder lidt på bremsen. Men igen, det kan man selvfølgelig se. Men I kan selvfølgelig ikke se gearne og omdrejningen, det ved jeg godt. Og så skifter jeg gear her ved 1800 omdrejninger. Det gider den så åbenbart, ikke? Den vil gerne op på 2000. Det er bare typisk. Den her bus, mig og den, vi diskuterer temmelig tit. Og så skifter jeg gear igen. Jeg forsøger igen at skifte gear, det ved den ikke. Det gjorde den så der. Der er den næsten op mellem 2000 og 1800. Så den har været op på 1900 om dig. Ja, nem. Ja. Og vi skal dreje heroppe, så jeg slipper sådan set speederen nu, og vi er på 54 km i timen. Og man kan godt lige give lidt ned. Vi giver fjerde gear. Vi giver tredje gear. Vi blinker, vi drejer. Der kommer en lasterbil. Vi giver ham lige lidt plads. Vi giver ham lige lidt plads. Vi giver ham lige lidt plads. Det vil han så ikke. Det vil han så ikke. Okay, godt. Og vi kører selvfølgelig. Vi kører ikke voldsomt hurtigt. Vi kører ikke stærkt. Vi behøves ikke, fordi vi har ikke noget, vi skal. Men det her, det kan i princippet godt lade sig gøre. Det er ikke mange minutter, man mister. Jeg skifter op til automatgear. Og vi giver en lige lidt mere acceleration af. Den rammer 1800. Vi prøver at skifte gear. Det gjorde den. Og vi kører godt nok 60 ind i byen. Det er ikke super godt. Det er ikke super lovligt. Jeg ved det godt. Men vi er på vej ud af byen. Og vi giver noget mere. Og det er så det, der er ulempen ved automatgear. Jeg ved ikke, hvad gear vi befinder os i, så jeg skal samtidig sidde og trykke lidt rundt. Og den skifter selv gear her ved 1800 på det her stræk her. Vi ligger med 70 km i timen. Og hvis man vil noget, så kan man bede fartpiloten om at tage over på det stræk her. Fordi det går rimelig meget lige ud. Der er ikke så meget, hvor man skal være vågen. Men der er en gang imellem. Mercedes har en tendens til, når det går ned ad bakke, så bremser den.
Og der kunne den lige så godt bare have lavet den rulle, så der er jeg lidt mere vågen, så jeg tager lige, og så slår jeg fartpiloten fra, og så slår jeg den til igen, når vi rammer bunden af bakken. Fordi jeg bliver så frustreret over, at den ikke bare har en jævn kørsel, at den i stedet vælger at træde, det træder på bremsen, det føles sådan. Og jeg kan ikke høre, at omdrejningen stiger, så det må træde på bremsen. Og når den kører op ad bakke, så har den tendens til, at jeg er uden for 80 eller uden for 84. Og så smadrer den ned af i gearne for at få nogle omdrejninger på, så den larmer helt åndssvagt, og det irriterer mig. Grufuldt. Mega ultra meget. Yeah. 23 grader, altså. Hvorfor bliver du så varm lige pludselig ud af det blå-agtige? Jeg slipper fartpiloten her og gear ned i fjerde gear. Vi skal dreje herhen. Og jeg kunne sikkert godt have sluppet den hen ved husene, men det her skulle vist være tæt på rigeligt. Tæt på rigeligt. Og vi vil komme ned i tredje gear også. Vi er i 45 km tjemen. Og vi kører opad i gear. Og er nu i automatgear. Er den 100 omdrejninger? Jeg prøver lige at give den gear mere end der. Var et mere at finde, det var godt. Vi kører ikke meget mere end 60. Og så slipper jeg speederen her. Og så genoptager jeg speederen her. Og jeg slipper speederen her. Og så træder jeg på den igen der. Men det er simpelthen for at smide noget fart, i stedet for at træde på bremsen. Det kan man lige så godt op ad bakken, udnytte tyndekraften, ikke? I stedet for at træde på bremsen. Det er jo fuldstændig jo. Hold in the hoved to træde on the bremse. When you can use the kraft. Hvad er det for noget? Det ved jeg ikke. The sauerkraut. Det er brakken wurst. Hold nu munden, Brian. Du kan ikke tysk. Nå, nej, det er også rigtigt. Tredje gear. Jeg træder lidt på bremsen, fordi jeg kom for hurtigt herhen, fordi jeg sad og snav. Jeg havde travlt med at snakke pølsetysk. Det kunne jeg ikke engang finde ud af. Der kommer godt nok en bil, men vi giver den lige noget saft her, og så kommer vi stille og roligt over. Sådan der. Og vi skifter op igennem gearne og rammer automatgear igen. Vi slipper speederen. Vi ruller. Jeg ved godt. Man skal have lidt tålmodighed for at køre det her, men nu vil jeg bare vise, at man kan virkelig spare, hvis man vil spare. Og vi ruller, og vi ruller, og vi ruller, og vi ruller noget mere, og jeg ruller hertil, og så træder på speederen. En lille bitte smule. Og så slipper jeg speederen igen der. Og så drejer jeg herover, fordi så får jeg det her sving på den rareste måde. Og så går det opad. Vi træder lidt på speederen. Vi træder ikke meget på speederen, vi træder lidt på speederen. Så blinker vi, fordi vi skal dreje. Og her slipper jeg speederen. Og træder lidt på den igen. Og jeg giver den lige gear op, fordi den var ikke enig med mig. Den var over to... Over 2.000 omdrejninger. Og den er oppe på 2.000 omdrejninger. Og vi kører 70, godt 70 km i timen. 68 måske. Den giver den ned. Det er ikke mig, der beder om det, men det er jo de der diskussioner, jeg har med det køretøj her. Op igen. I gear. Tak. 70 km i timen. 5... Ja. Så rammer vi 80 lige om lidt. Der var 80, og jeg forsøger at finde gear mere. Der er ikke flere gear, så det er så fint. Og så her fra på den her side af broen,
nu slipper jeg speederen. Og så ruller jeg resten af vejen ned til byen herfra. Og jeg lå på godt 80 derop. Og hvis man synes, man kommer for stærkt ind, så kan man gear ned. Man kan eventuelt tage et 5. 6. gear, et 5. gear, et 4. gear. Og vi er på vej ned på 55 km i timen. Og vi rammer byskiltet med 50 km i timen. Og så har vi vejarbejde hernede, så der skal vi også lige være opmærksom og varsom. Og holde øje med trafik den modsatte vej. Jeg tror lige lidt på bremsen, det glemte jeg at fortælle jer, men jeg var lige lidt mere koncentreret om at køre ordentligt, end at lave video. Sådan der. Yes, der. Og på den side. Og så er vi i 4. gear. Og der holder vi os lige lidt, fordi det kan vi sagtens. Vi er ikke oppe på 1800 omdrejninger endnu. Og her slipper jeg at lade den rulle. Hold op, det er en ordentlig lastbil, du kører rundt i der, hva'? Lastbilen er en bums. Skifter op til automatgear, træder på speederen. Og vi blinker lige til den noise, fordi det vil vi gerne. Og det vil vi gerne. Og jeg har svært ved at få den til at skifte over. Den er oppe på 2000 lige i øjeblikket. Den er på 22. Den er på... hvad hedder det? Sådan. Vi skifter gear dejligt. Og det kunne jeg selv gøre. Men der er tit og ofte, jeg sidder og diskuterer med den her. Den er over 2000, og vi skifter igen. Den lander på 1800, og vi skifter igen. Og den kører 50 km i timen ud af byen. Og 1800 omdrejninger, vi skifter igen. Sådan er nem. Ja, og så er den oppe på 80 km i timen, 1800 omdrejninger, vi skifter igen. Og der er ikke flere gear. Vi slipper speederen så. Og så træder vi på speederen. Så vil vi lige rulle ned ad bakken. Det kan man nok godt gøre her. Slip speederen. Træde på speederen. Og den kører knap 80 km i timen. Og vi er på 1800 omdrejninger. Der var et gear mere. Og vi ruller. Og der er vandpyl. Og vi træder lidt på speederen igen. Ikke meget. Vi skal ind i en 60 km zone herover, så der er ingen grund til at fyre den max af. Kommer vi ind i en 60 km zone, og vi slikker lidt på speederen. Vi slipper den. Vi slipper speederen. Slipper speederen. Og vi træder på speederen. Og vi er på lidt under 60 km i timen. 60, der var der. Vi er faktisk på en nedadgående stigning, så man kan godt lige slippe nedadgående bakke. Jeg ved det ikke. Nedadgående. Vi slipper speederen. Vi ruller. Vi rammer 70. Vi træder på speederen igen.
Hvis jeg ligger på 80 i den her strækning her, så plejer jeg at slippe speederen her omkring. Så kommer jeg derover, så ved jeg godt, at jeg ruller med mere end 60 km i timen ind i den her zone, som hedder en 60 km zone. Men så stille og roligt, så aftager den farten. Og hvis jeg ikke tager fejl, så kan jeg faktisk rulle derfra og så ned til det kryds, der er hernede. Der er en bakke, der går ned, vi slæber speederen. Jeg havde godt nok 40, og folk, hvis de kører bag os, så er de sindssyge. Altså, de går fuldstændig amok. Fordi det går så langsomt, og de forstår ikke, vi kører så langsomt, og de forstår ikke, hvad vi har gang i. Men vi blinker, og vi blinker, og vi orienterer os, og vi træder på speederen, og der kommer ingenting. Og vi giver op, for den var 1800 omdrejninger. Og den var ikke 1800 omdrejninger. Det kommer... Nå, det gjorde den selv der, fordi det går ned ad bakke. Og der kan vi så slippe speederen, for det går ned ad bakke. Man kan også bruge bakken til at komme op på de 60 km i timen. Det kunne man også have gjort. Sådan som man har kørt de 60 km i timen, og så sluppet speederen. Hvis man har kørt omkring 60, så vil jeg slippe speederen her omkring, for ikke at træde på bremsen. Fordi så vil jeg rulle herhen til, og så vil jeg stadigvæk komme ind i byen med 50 km i timen. Og jeg sætter blinkeren til, for jeg vil gerne dreje, og man behøver ikke at træde på bremsen. Man behøver ikke at træde, man skal ikke træde på bremsen, man træder ikke på bremsen. Gearne klarer det selv. Du kan også klare gearne, hvis du vil. Og vi er nede på 20 km i timen. Det her, det går bare bedstefarkørselagtigt, altså det er helt vildt. Det går så dejligt stille og roligt, du tror, det er løven. Det er crazy løven. Nå, jeg har set, det er løven, det er løven, det er løven. Det går meget godt, det her. Det går meget godt, det her. 40 km i timen. Vi er jo ikke travlt. Vi har ikke... vandbyt. Det er vandbyt, den der. Lige siden, der står vandbyt der. Vandbyt. Vi slipper speederen. Vi blinker. Og vi drejer. Og vi blinker, og vi drejer. Så vi er så gået fra 9,8 til 9,4. Det kunne vi godt have gjort bedre, det er jeg sikker på. Men det der, det er bedre end ingenting i hvert fald. Jeg har bare et spørgsmål. Lad du mærke til, hvor mange gange jeg rørte ved bremsen? Så bare lige for at høre, fulgte du overhovedet med? Lad du overhovedet mærke til, hvad der skete? Så du, hvad jeg snakker om? Hvor mange gange rørte jeg ved bremsen? Spørg bare. Og så kan du skrive det ned i kommentarfeltet, hvis du lader mærke til det. Og hvis du ikke lader mærke til det, så kan du også diskutere, er det med eller uden, og er det ovenpå og nedenunder og alt muligt. Nej, hvor mange gange rørte jeg bremsen? Smid de svar ned i kommentarfeltet. Super duper. Jeg er blevet ringet op af Überfyrsten, og jeg er for sent på. Fordi at han har mange ture ind i hovedet, han har mange ting, han skal holde styr på.
Og i farten, der glemte han simpelthen lige, at jeg havde en privat tur på det her tidspunkt, som han havde svedt ud i farten. Og så ringer han op til mig et kvart over og siger, Brian, jeg skal bruge det over i Arden nu. Vogn 1 er vognløbet 140, de skal køres 35. Så har jeg lidt travlt. Jeg er på vej over til Arden Skole for at hente de børn derovre, og når jeg er færdig med dem, så skulle jeg højst sandsynligt gerne have en tur mere på Arden Skole, hvis de alle sammen ikke er med i første hug. Derefter så er de mine egne skolebørn. Vi ses senere, når de børn de er samlet op og sat af, og vi så også lige ved, hvad der står for skud. Vi ses lige før mine egne skolebørn de skal hentes. Yeah. Der er sgu noget, jeg ikke forstår her derovre. Lad os lige starte med det, som det en eller anden drejer sig om. Det var, jeg fik ikke kørt min tur nummer 2, ingen børn. Så jeg er på vej over til min egen skolebørn. Det er super. Så er det så på plads. Ting, jeg ikke forstår, det er, lige nu der ligger der en Mariagerfjord Kommune elbil bag ved mig. Og jeg har lige kørt forbi en Mariagerfjord transporter med lad på. Og trailer på. Som bare står og tykker diesel. Altså, hvad er pointen i, at kommunen forsøger at spare det ene sted, mens der er idioter, der render rundt i kommunen og brænder diesel af det andet sted? Der stod bare stille og tykker diesel. Der var ingen mennesker, der sad i den. Sådan noget, det kan simpelthen pisse mig af, mand. Hvorfor skal de andre så køre rundt? Jamen, gør da noget for miljøet, mand. Sluk lortet. For helvede mig af Fjord Kommune, mand. Idioter. Og det var den naturgrønne afdeling. Det var dem, der gik og fejt blade og skar hæk og sådan noget pis der. Det er sgu da frustrerende, mand. Nå. Nok om det. Så er vi på farten for sidste gang i dag. Det vil sige, så jeg har lige smidt mine børn af. Og det var alle mine skolebørn, ikke? Jeg vil bare sige, at det har været en god dag. Det har været en rigtig, rigtig god dag. Jeg har lært fra mig i dag, og det er skønt. Om der så er nogen af jer, der har lyttet efter, eller hørt efter, eller kigget efter, eller forstået, hvad det egentlig er, der foregår. Det er så en anden spørgsmål. Det er en anden snak. Den kan vi så tage i morgen, hvis jeg gider. Hvis jeg husker det. Nok mere, hvis jeg husker det, faktisk. Goddammit. Ja, det er goddammit. Jeg sad nemlig og tænkte på, om det egentlig bare skulle forholde vloggen til min morgenintro, og så den der idé. Fordi den var alligevel 20 minutter. Men nej, selvfølgelig. Jeg har da haft vlogs, der har været helt op på 40 minutter. Så hvorfor skulle man lige gå hen og lave en kort midt det hele? Det er jo ikke fedt. Det er ikke det, de unge vil have. Eller det ved jeg sgu ikke. Hverken hvad de unge vil have, eller hvad I vil have. Jeg forstår det ikke. Jeg leverer bare det, jeg selv vil lave. Og sådan det. Og så kan I lære at leve med det. Eller også så kan I lade være. Og så kan I... Ej, det skal I ikke. I skal ikke lade være med at leve med. I skal bare leve på en anden måde så. Eller leve anderledes. Eller ignorere mig. Ikke som man siger. Det er bare, jeg tænker lige pludselig på, at det, jeg egentlig opfordrede måske til der, det var måske selvmord. Og det er jo ikke super smart, for det er jo ikke det, jeg... Det skal man ikke. Nej, det skal man ikke. Eksen, Karen, Bliksen, det er Timmy Boy! Der var Timmy Boy, og der var en speciel øst der. Den kommer ikke særlig tit ud, men den er stadigvæk gul! Så fik jeg lige en slag. Sådan går den, når det er en gul bil, der kommer forbi og laver ballade. Men Timmy Boy er endnu engang mødt i et totalt lokal by. Det er sjovt, ikke? Der er stadig sandsynlighed for, fordi han har en aflevering lige herovre. Lige herovre i nabolaget. Så derfor er der stadig sandsynlighed for, at jeg møder ham der, end jeg møder ham andre steder. Jeg sad i Aalborg. Det var ikke noget med ballet, Jimmy Boy, for satan. Så fik vi hils på ham, fordi at, jeg tror ikke helt, han så mit vink første gang. Men han stak armen ud af ruden, og så hunkede jeg lige det horn. I tilfælde, at du skulle være i tvivl, ikke så det. Nu kigger jeg den vej. Det gør du jo ikke. Du kigger den vej. Det kunne være, du så det ud af en af ruderne, jeg ved det ikke. Men det finder jeg ud af, så snart jeg kommer ind jo. Jeg har det mega dårligt med det her, fordi min nabo, han har valgt at parkere ude midt i det hele. Om det er for... Jeg tænker ikke, det er for at være træls. Jeg tænker bare, at han ikke tænker over det. Det håber jeg lidt på, det er det, der foregår. Men de får nogle fine mærker derovre. Det finder de jo nok ud af. Lige hvis der er 2600 mærker derovre. Eller også, så har jeg bare at blive mega god til at lære at ramme det samme sted. Så bliver det kun ét sted, at der er to sorte pletter. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du kiggede ind på min kanal. Tusind tak, fordi du er her til at støtte mig. Tusind tak, fordi du gider se mine videoer. Tusind tak til dig, som skriver i kommentarfeltet. Tusind tak til dig, som også følger med på mine streams, når det er, at de er der. Tusind tak til dig, som også giver likes og smider kærlighed og opfører sig ordentligt og bare er et godt menneske.
Tusind tak til dig også. Mit navn er jo Brian, og det her er jo Den Danske Brumbasse. Vi ses. Moin, og hold den flyvende.